noget? Det er noget, snegle bruger. Ja. Nu har jeg fået mange sejle. Far. Ja. Vil du have den for? Du skal lige blive derovre, skat, mens jeg har det her på ryggen her. Ikke? Er jeg en gat, far? Hvad? Er jeg gat? Du er en skat? Ja. Ja. Var der en, der lyttede? Ej, jeg tror, det er nogen, der er på jagt. Tror du ikke mere, det er det? At der er nogen, der er ude at skyde